men det er også fordampet lidt af, ikke? Leica, ja. hun trænger også til motion. Det går simpelthen for korte ture. Hvorfor er det skal foregå op i bunken, Leica? Fordi vi er våde. Sjovt! Ej, Leica. Man kan næsten ikke se Leica. Nej, hun forsvinder bare. Fordelen ved en brun hund. Det er camouflage, det der, hvor du sætter sig deroppe. Ej! Ja, selvfølgelig. Hun elsker at grave. Er der noget, Leica? Tag missen! Eller musen. Jeg må ikke se missen, vel? Jeg bliver så alligevel. Hun kan jo ikke fange den alligevel. Nej, det kan hun ikke, og hun gider ikke. Nej. Hun er fuldstændig, altså de kan gå forbi hende, og så ligger hun og kigger lidt, så kan det godt være, hun lige løfter sig, og så går et par skridt efter dem, men så går hun tilbage. Det kan ikke betale sig. Hold kæft, hvor er de beskidte. Synes du? Jeg synes, de er en brun hund, den er mere brun, end den var før. Ja, hun er ikke gråskægget længere. Nej.